Du kan bruge din PC som en oplader til dit XSense-kontrolpanel. For at gøre dette, skal du sætte enheden til ved at bruge kablet, som fulgte med i kassen med kontrolpanelet. Når du slutter den til, vil din computer lyde sådan her. Og det indikerer, at din PC genkender en enhed. For at være sikker på, at din enhed kan oplade, skal du gå til startmenuen, højreklik på Windows-ikonet, vælge enhedshåndtering. Og her kan du se, om din PC har installeret en driver til dit kontrolpanel eller ej. I dette tilfælde har den ikke installeret det, så vi skal finde en driver til denne CP2102N-enhed. Du kan komme ind på C-Labs hjemmeside ved at bruge dette link og downloade denne driverpakke. Den er i zip-format, når du downloader den, så du skal åbne den. Det gør jeg nu. Bagefter skal du finde enheden. Dobbeltklikke, vælge opdater driver, vælge gemmesæt min computer efter driver. Jeg kopierer og indsætter stien i kassen her. Klikker næste. Og computeren har med succes fundet vores enhed nu. For at være sikker på, at den kan oplade hele tiden, skal du dobbeltklikke på Silicon Labs-enheden. Klik på strømstyring og fjern markeringen i afkrydsningsfeltet. Hvis du ikke gør dette, stopper din computer strømforsyningen til din enhed efter et stykke tid. Klik OK, og nu har du en computer, der kan oplade din XSense-enhed.